Fysiodanmark Randers er en moderne fysioterapiklinik kombineret med test- og træningscenter. Vi har knap 1700 kvadratmeter at boltre os på, og det gør os til områdets største og bedst udstyrede klinik. Vores mål er at give den bedste kundeoplevelse hver gang via god service, grundighed og nærvær. Hos os bliver du ikke behandlet som en diagnose, men som en aktiv deltager i et behandlings- og træningsforløb. Vi har flere samarbejdspartnere inde i klinikken, så vores patienter kan få hjælp af en række forskellige behandlere inden for sundhedssystemet. Hos Fysiodanmark Randers har vi også et træningscenter, hvor vi kan tilbyde en række faciliteter til dig, der har lyst til at dyrke motion på en seriøs, virkningsfuld og sjov måde. I træningscenteret kan du få al den hjælp og professionelle støtte, som du har brug for. Du kan også tilmelde dig et bredt udvalg af holdtræning. Vi tilbyder nemlig mange forskellige hold fordelt på 2 holdsale og i træningscenteret. Klik ind på vores hjemmeside og udforsk de mange muligheder. Vi glæder os til at se dig i Fysiodanmark Randers.